I dag er det onsdag, og det betyder, at Brian skal til motivationssamtale med den pædagog, som han i sit forløb har haft som kontaktperson. Brian har igennem hele sit liv enten boet på herberg, fængsler eller på gaden, og han har aldrig kunnet varetage egen bolig eller job i mere end 2 måneder ad gangen. Og selvom Brian har haft muligheden mange gange, ender han typisk der, hvor det hele startede. Nå, Brian. Hvor ser du dig selv henne om et halvt år? Her Okay. Kunne det være andre steder? på gaden? Brian, du må have nogle andre ønsker for din fremtid. Nej, Hvis du nu helt selv kunne vælge din fremtid, hvad så? jamen jeg har det jo fint her. Men det er jo ikke et liv, det her, Brian. Du vil vel gerne ud og kunne klare dig selv og have egen bolig og bidrage til samfundet som alle andre. Jeg føler, jeg har et liv her. Jeg ved, jeg har en seng at sove i hver nat, og at jeg får mad og drikke. Jeg kan tage et bad hver dag, og jeg har noget at stå op til. Det jeg hører dig sige, Brian, det er, at du føler dig tryg her. Men kan du også godt finde den tryghed et andet sted ude i samfundet? Samfundet kan ikke bruge mig til noget, og jeg kan sgu heller ikke bruge samfundet til noget. Men Brian, samfundet vil dig jo gerne. Det er så vigtigt, at du føler dig inkluderet i fællesskabet. Jamen jeg er en del af et fællesskab her, hvor folk forstår mig og passer på mig. Jamen Brian, det er jo heller ikke et rigtigt fællesskab, det her. Efter samtalen med Brian sidder pædagogen nu alene og reflekterer over det hele. Er betingelserne på et herberg og på fængsler virkelig bedre for Brian, end betingelserne og rammerne derude i samfundet? Og er det overhovedet muligt for Brian at blive inkluderet i samfundet? Hvis Brian han både får sine basale og sociale behov dækket og føler sig tryg her, hvordan kan jeg så få ham motiveret til at ville deltage i samfundet og på samfundets præmisser? At alle i inklusionens navn har ret til at være en del af fællesskabet, det er jeg enig i. Men hvem der har retten til at definere det rette fællesskab for Brian, det ved jeg ikke.